Under coronaen, for snart sikkert mange år siden, der havde vi lærer en stafet. Vi lavede sådan en fredagsstafet, hvor fordi vi ikke så meget på arbejdet, som vi var vant til at gøre, og som vi var glade for at kunne til hverdag, så lavede vi en stafet, hvor vi hver fredag skulle bidrage med et eller andet, som vi sendte til alle andre. Så skulle man, når man havde kommet sit bidrag, så skulle man sende stafetten videre til en anden. Og det var så lærer, fordi det var bare en lærerting, vi lavede. Og det var sådan set meget hyggeligt, fordi vi så dels så noget til hinanden, som vi savnede, og vi fik også indblik i, hvad hinanden lavede derhjemme, og hvordan vi fik tiden til at gå, når vi ikke var sammen med vores elever og vores kollegaer. Og det var simpelthen sådan en fed ting, så den har jeg besluttet nu, at jeg gerne vil starte igen, og jeg kunne godt tænke mig, at det ikke kun var lærer, men det var hele OTG, som havde den her fredagsstafet. Og den eneste betingelse var, at man bidrager med et eller andet, noget som var rart og hyggeligt, og som man ville dele med de andre. Sidste gang, der startede jeg stafetten med en sang, som jeg spillede, tror jeg nok, på en ukulele. Og her kommer der en anden sang, som jeg nu spiller på en guitar. Bølgende bakker, marker, hænger skov. Frit land bestå. Dine brødre er borte, dine søstre sover sødt. Så du må være stærk og stå ret. Ryster du på hånden, ja, så vælter det jo ind over landets grænser, ind i stuen i dit hjem. Vi skal kaste os i bølgerne, der står mod kysten ind. Frit land, frit for os selv. Sommeren var gået, da jeg rev mig på din torn. Alt det smukkeste gør ondt. Fra myggestik ved søerne til trådene i bølgerne, der brænder hendes ben. Vi skal kaste os i bølgerne, der slår mod kysten ind. Frit land, mit sted. Tusinder af øjne, de har meninger om alt. Og alle sammen tror, at deres tv taler sandt. Jeg skal prøve på at se den lysende idé. Stregen den må trækkes i det sand. Tilgiv mine øjne, de ser kun fra næsen ned. Hvordan skulle jeg kunne bære hele kloden på mit skød? Hele verdens smerte kommer ikke mine ved. Frit land, mit sted. Sommeren var gået, da jeg rev mig på din torn. Alt det smukkeste gør ondt. Og myggestik ved søerne, den trådene i bølgerne, der brænder hendes ben. Vi skal kaste os i bølgerne, der slår mod kysten ind. Frit land, mit sted.
Frit land, frit land, frihed. Ja, og det var så mit bidrag til noget, som kunne være rart at dele med andre. Jeg havde sådan et dogme med, at der ikke skulle klippes i det, så derfor så er der forskellige takes og sådan nogle ting der, men det er så, hvad det er. Men i hvert fald så vil jeg gerne hermed sende stafetten videre til en anden medarbejder. Og for at det ikke bare skal være en lærer, så har jeg besluttet at sende den videre til vores rektor, Birgitte. Det du skal, hvis du ikke vil lade stafetten dø ud, det er, at du skal finde på et eller andet, det må være lige hvad du har lyst til, som du deler med os andre på næste fredag. Og næste fredag er jo så i påsken, så du har måske i virkeligheden, du har i hvert fald mulighed for at give dig selv 2 uger til at finde på noget, du gerne vil give tilbage. Og når du så har givet stafetten, når du så har bidraget med noget, skal du give stafetten videre til en anden medarbejder, som du selv vælger. God påske.